Rosenberg, som hedder Claus. Og alt det, det kan du se her i programmet. I mandags, hvis du fulgte med i mandags, så kunne du måske se, at jeg havde en snak med seksualvejledningens far. Og det gik dårligt, det, den snak, fordi jeg var, kan du sige, grine, fordi jeg var umoden. Fordi jeg ikke kunne leve op til det og snakke om voksne ting, som for eksempel forplantning. Jeg har taget mig sammen og vil gerne nu fortsætte i på det pæne, det superplan med en snak, voksen snak om forplantning. Her er min snak med Christen Pikhård. Og jeg står så sammen med seksologen, en faderskikkelse inden for seksuel vejledning, lidt af en mentor inden for det seksuelle. Velkommen til Christen Pikhård. Tak skal du have. Bare kalde mig Christen. Det gør de i skolebussen. Så hvis vi kan holde det der. Altså, du vil sige, der er ikke nogen, der kalder dig Christen Pikhård. Det er bare Christen. Buschaufføren tiltaler mig naturligvis altid herr Pikhård. Hahaha.